Anders Schützen på første 10. Kan man tale om det West Shop Boys? Rune Vest. Det var Anders Skytte med en bold i vandet. Det var Anders Skytte med en bold i vandet. Så er det Michael Andersen. Mærkebold af Michael lidt i højre bag bunkeren. Sikkert. Sidste mand på 10. Jakob. Jeg har lavet lige en Martin, smider den ind i bakken, ned i søen. Og på første 10 har vi Anders Schütze mit egne von der Probe 1 in der See geschlagen hat. Jetzt mit einem neues Probe 1 noch einmal in der See geschlagen hast geworden wollen. Men så må det være en Probe 2. Dann hast Anders Schützen auf der Probe 2 in der See geschlagen worden. Und er hat kein Vorgeraten, men das waren in der Hintergrund. Weiter.